Det næste hold på gulvet er springpigerne, som trænes af Pernille, Katja, Katrine, Michelle, Line og Hanne. Holdet er for friske piger fra 0. til 2. klasse. Pigerne er i løbet af året, har i løbet af året prøvet kræfter med serier og spring. Udover det har de arbejdet med forskellige danser, som de glæder sig til at vise jer. Selvom holdet er stort, har pigerne været super dygtige til at lytte til, hvad der bliver sagt, og dette kan vi blandt andet se resultatet af i dag. De fine blå vinter, som bliver brugt, er syet af Susanne Eriksen. Stort tak til hjælpen for det. Værsgo til Rygne Springpillerne. Jeg er et skønt.
Hjemmesko og udesko, sandt.